Halløjs alle sammen, og velkommen til denne vagt. Prison sag, som jeg vil kalde det. Let's play prison. Som I kan se, så er jeg vagt. Og jeg er lidt speciel, fordi at, jeg har en bue. Jeg har selvfølgelig min vagtpind. Men alle sammen velkommen til. Som I nok kan se, så har jeg det her forbandede blå stas. Det hedder Labis. og derfor kan jeg lige få historien, hvorfor jeg hader Labis. Labis, det er simpelthen, hvis vi går lige ind igen. Prøv at sælge det her. Er helt sælge? Giv ned chatten her. Du har fået nogle items tilbage, fordi de ikke kunne sælges. Så kan man bare blive sur. Altså, det kan man. I hvert fald. Så tænker jeg, at vi starter et sted. Vi skal lige skifte vores gear. Det er noget, man gør som vagt. Og til jer, som tænker, at jeg vil sgu gerne være vagt, jamen, så må I ind på forum og søge. Det er ikke mit job. Jeg er ikke meget ansat af jer. Bliver jeres ansøgning accepteret, jamen, så er det fordi, at det har været godt nok. Så. Se, den her pind er så lækker. Og det her er simpelthen en bøf. Men I kan se, at som vagt er det lidt anderledes. Det er jo det, alle gerne vil. De fleste fanger vil smadre gerne prøve at være vagt. Og så kan jeg ligesom give en rundvisning herinde. Det er vagtstuerne. Eller vagtstuerne. Det her det er vagtcellerne, I ser. Ja, vi har også celler. Den kan vi også åbne. Wow, så meget power har jeg. Jeg kan åbne døre. Så kan åbne døre. Vagtcelle 2. Der er ikke så mange, der bruger de her celler hernede, men de er her de har bare, hvis vi skal bruge dem, hvis der er nogen, der bliver fyldt op. Kan se, så har vi, sådan her ser vores gear ud, som vi så lige før. Det der forskel på, det her det er jerngear. Som vi kan se, det er jernbrystplade i forhold til, hvad der er oppe på. Så det her er jernarmor. Det her det er buffs, som vi så på, det er speed buff, det er health buff, og det er strength buff. Nu løber vi lige over på dem. Så kan I se, så kommer de her på. Lige i det her sted, så det ikke fylder så meget. Her, der står man kan tage en og kun en. Det er et vagtpind. Den kan jeg knockback, det vil sige ikke gå væk eller sådan noget. Her har vi vagtreglerne, som man kan gå ind på læse på hjemmesiden. Jeg kan godt... så har vi selvfølgelig deltiderne. Så jer, der tænker, hvorfor bliver jeg delet så lang tid? Jamen, sådan er det bare. Her kan I sidde nede i hjørnet. Hvad for nogle tider? Her er der portalerne til at warp til både B og A. Og her er der en rank op til B. Som I kan se ud siden her, så er jeg A-vagt. Så det er bare dumt. Jeg kan ikke gøre det alligevel. Så, ja, så kan vi rank op til B. Man kan repasse en item her, så vi kan gøre sådan her. Boop, sådan lavet. Samme med ens gear. Det sker rigtig tit, vi lige gør det på vores helmet her. Det sker rigtig tit for vores CL. Vi har en chance her. Vi har igen, hvor vi kan sælge. Der er det vores medvagter. Det er Dumix. for eksempel, hvis vi ikke gider have det her, så smider vi det bare ned af. Det er sådan en skraldespand, kan jeg kalde det. Det er sådan noget med. Uff. Igen, så er der kit her. Den kan jeg ikke tage igen, fordi jeg har allerede CL gear. Og her er også shop, CBA, officer, ekspeditør og mad. Så ja, meget cool lade, hvor der står mad med hjerte og sådan noget. Meget fedt lavet. Her, det er så vagtreglerne, dem skal vi læse som vagt, inden vi går i gang med noget som helst. Inden vi begynder at sige, hey, jeg skal jæle og bla bla bla. Herop, så kan I se, der er jo sådan en overblik over, der kan vi, det er kun os, der kan gå herop, vagter og admin og ekspeditør og så videre. Derover har vi vores YouTube eller Twitch celler. Det kan man ansøge om, hvis man har mere end antal YouTube follower og så videre. Vi prøver lige at gå helt andet. Western. Jeg har ikke set før. Flere. Masse lys. Se. Så gik vi en lang gang. Bum, så endte vi her. Lige derovre, hvis du. Se, det giver mening nu.
Som I kan se, har vi spawn herovre. Hvor vi derovre kigger. Emerald Shop kan vi starte med. Det kan jeg åbenbart gå ind. Det skal jeg snakke med officeren om. Der er lidt nogle små regler. Ingen bug abuse. Admins over lov. Spørger ikke om admin. Rensagning. Rensagning, der står noget i hjørnet. En rensagning er, hvor direktør, ekspeditør og officer tjekker alle celler for ulovligheder. Hvis de får ulovligheder, fjerner de det. Mens de gør det, holder vagterne selv gang. Holder vagter selv gangene. Det vil sige, at vi passer på dem, og vi vogter. Og hvis vi går for tæt på vagterne, så må vi dræbe. Og det er jo faktisk bare nemt. Se her. Du kan sætte din celle her. Og forum. Så kan man købe rank og sådan noget. Du skal også have 50.000. Ellers kan du ikke. Hænge op. Åh ja, vi skal måske have den her vej to gange. Vi ser der være forbudt her. Det er jo også eget gear ulovligt. Og det er det egentlig fordi, at de må slet ikke have det hernede. Vi må godt, fordi vi jo lov holde ørerne, hvis vi kunne holde til det. Weed, hashbrød, weedballer, eller høballer sidder så, men vi kalder det for weedballer i dag. Frø, smidt, økse og blablabla. En mandfjeld, den er meget, meget vigtig med det. Her kan I se, hvad man kan købe. Det er lidt sjovt, det der skilt, fordi du kan købe normalt woodplanks for 80, men du kan også købe woodplanks for 200, det er meget sjovt. Her har vi så et sidste dele. Igen her, så kan du rank op til B. Det kan jeg altså ikke, fordi at jeg ikke fange. Herover der har vi vores prison. Vi kan sige, at der er nogle radierer allerede. Der er jo købt ting derinde, mine, mens hernede. Det må du ikke, det der. Ham har jeg. Og ham så jeg så ikke. Det er lige meget. Sidst har jeg Emerald Mine her. Det er sjovt, man kan ikke gå herind, men jeg kan ikke gå ind og sælge det i Emerald Storm. Det er en fin mine. Det er meget godt lavet, man også kan mine træ. Men det er så at sige. Det vil sige, at så kan noget, vi i vagter kan. Johan. Giver man lige 25.000 for at være flink. Så kan du ikke komme til... vi kan lige skrue lidt af Thomas. Der er ikke så meget, jeg gør. Det her, vi deler det lidt op, fordi det skal også være lidt sjovt. Så det, jeg viser en video med CV og A, så I får lidt af det hele til. Når en gang kommer vi af en plus, så får jeg lov til at se det. Som I ser, vi er vagt, at vi kan ikke gå hen til keyshop, og det er fordi, der er noget abuse. Vi må nemlig ikke købe keys. Vi må godt samle dem op, modtage og alt det der, og godt spille for dem. Jackpot her, hvor vi vil spille for så meget vi vil, vi skal bare være oppe på, at ja, det må vi ikke. Som vi ser, der er Tornado Goals. Den er overstedet. Meget sjovt. Igen kan I se her, der er Tornados. Og så vil jeg bare sige, tak fordi I gav os med, og glæder jer til næste afsnit. Det er fedt. Vi ses. Hej.